til passagertoget DSB. Når de kommer ind, så skal de bare, lokomotivet skal bare omløbes, og så bliver persontogene her i henholdsvis. Altså hvis de slutter der. Ja. Det skal ikke arrangeres væk, de skal bare omløbes. 3. Det er gennemkørselsbord, det skal holdes fri til enhver tid. Ja. Kun køre igennem. I spor 4, der kommer en persondamper ind nede fra Stenstrup i starten. Og så står sådan set parkeret der i spor 4 hele vejen igennem. Og så har vi to godstog. Og så er 5 og 6, det er mit lejeområde, ikke? Ja. Ja, ja, det, der er ikke noget i det, som sådan. Jeg skal bare finde... Jeg skal lige finde